derinde, at de har bolden højt på vores, eller de vil gerne spille den. Men vi har eddermame, der er farligst. Det er os, der har de store chancer. Det mål, vi får annulleret, det er edderrøve med et tynd frispark, der bliver dømt på målmanden. Med lidt held, så er vi foran her i halvlejen. Hvis det her ikke på nogen måde giver jer en lille smule gejst på, det her, det godt kan det lade sig gøre. Vi får en lille smule med. Vi står rigtig fint forsvarsmæssigt. Det eneste, vi skal passe på, det er hende der, hun vil gerne tage nogle dybdelæg. Hvem? Hende, som ligger, hun vil gerne tage nogle dybdelæg. Og hende, der ligger ude ved Thea, hun vil rigtig gerne dribble. Det vil sige, hende der midterforsvaren, der ligger ude ved siden af Thea, hun skal være klar på at lave en opbakning, hvis der er et træk forbi. Ellers, prøv lige, det ser rigtig, rigtig. Det er en fornøjelse at kigge på, hvordan I har taget taktikken.